Den næste øvelse, jeg vil vise jer, er Copenhagen Adduction. Den kender I måske. Man kan gøre det uden marker, så kan man gøre det på et bord eller på en stol. Jeg har et bord i dag, det er sådan i den høje ende til de fleste. Men det er egentlig okay, så får vi bare større bevægeudslag. Jeg lægger min fod op på, og så kan man arbejde med fødderne op og ned. Man kan også vælge en svær variation, hvor man sænker hoften og kommer op igen. Sænker hoften og kommer op igen. Bliver ved med at arbejde på og komme så dybt som muligt her. Hvis den gør for ondt, så kan I lægge jeres knæ op på. Kan du se, at jeg kan få mit knæ helt herop? Det kan jeg godt. Så få knæet op på, og så kan I køre benet op og ned her i stedet for. Det gør det lidt rarere på inderlåret, men arbejd jer mod at komme helt ud på foden. Godt. God træning.